For Energi Nord er det vigtigt at følge op på de aktiviteter, vi har her i Uganda. Så derfor så er vi rejst herned for at tage aktiv del i lampeuddelingerne og besøge de familier, som får gavn af Lys i Afrika-projektet. Og besøge de skoler, som har modtaget solcelleanlæg fra projektet. Og det er imponerende resultater, vi kommer ud og ser, og vi må bare konstatere, at Lys i Afrika-projektet gør en kæmpe forskel. Næsten ikke til at sætte ord på de følelser, som man når igennem, fordi at jeg er nået hele følelsesregistret igennem. Især den oplevelse, det var, da vi trådte ud af bilen første gang, og de små afrikanske børns store øjne og nærmest også en lille smule frygt for at se os hvide mennesker, som snakkede meget underligt. Det var en meget speciel oplevelse. Endnu mere specielt var det, da vi så tog billeder af dem, og de gerne ville se billedet på kameraet, og de så at de billeder, vi tog af dem selv. Så nu blev mit øje i vand. Men børnene, de var enormt søde og enormt... Ja, de var glade bare for at se os, og det gør altså lidt indtryk på en. Jeg synes jo, det er utroligt, at de kan leve, som de gør, uden strøm, og praktisk talt også næsten uden vand. Og så være så begejstret og så glade, det gør noget ved en. En familie med én lampe, de kan både læse, eller de kan arbejde ved lys, og de kan læse, hvis de kommer i skole. Og det er jo slet ikke sikkert, men det, jeg synes, der er det værste, det er den brandfare, som hele familien bliver udsat for ved de små petroleumslamper, som lugter og oser, så de både bliver syge i øjnene og i lungerne, og brandfaren er enorm. Vi har set et billede af en familie, hvor moren lige var gået udenfor for at hjælpe en gris med at føde, og mens hun er det, så brænder hendes 3 børn inde i hytten. Det kan man slet ikke forestille sig. Og de er nødt til at have de olielamper eller petroleumslamper, for de har ingen anden mulighed. Men hvor solcellelampen kan gøre en kæmpemæssig forskel. Det har berørt mig utrolig meget. Jeg har lidt sådan, at den smule, det koster en dansk familie at være med i Lys i Afrika, det kan, vi skulle prøve at se den forskel, det gør. Abali basonze bukalabi twabasangawo nabali basonze wakiso twabasangawo kyokka wanyitambale kakinga ne basembera kulugwali muliro kabuti zabirika